Hej, Henning Christensen her. Jeg har lavet sådan en lille app her, som der måske andre klubber, der kunne bruge. Den er lavet egentlig til tilmelding her i forbindelse med det her corona-situation, hvor vi skal have styr over, hvem der er ude at træne i forskellige klubber. Og jeg har lavet den sådan her, så den kan bruges på en telefon. Det er meget simpelt, og den tekst, der står, den er så fordi, at jeg lavede den først til Børkop. Der kan man skrive, hvad man vil, når det kan have ret. Du skriver din e-mailadresse. Eller ham, der tilmelder sig, skriver sin og sit telefonnummer. Dato. Man vil træne. Jeg vil gerne, faktisk gerne ud at træne i aften. Nej, det vil jeg i morgen, fordi jeg skal melde mig til i helst inden kl. 12. Ja, det er sådan en bane, hvor man træner målstand på selvfølgelig. Kørens navn. Og det sundsnummer, det kan jeg så ikke lige huske, men det siger vi, det er sådan der. Kørenummer, det kan jeg huske. Og hvad klasse er, det er B. Og hvis jeg ikke er medlem af den her klub her, så kunne man lave det, som jeg har lavet her. Og så skal man bekræfte, at man har betalt med MobilePay, og så har man bare lige, og så skriver man, hvilken klub jeg kommer fra. Jeg kommer fra Anders. Anders Motorsport. Og så er det sådan set bare submit, bum. Og det du så som træningsleder kan se, så kan du se, bum, så popper den ind her i den her, det her regneark, som i bund og grund fungerer som database. Og her der kan man så filtrere direkte på hvilken, hvem der er tilmeldt, for eksempel den 6. i 5. Så det var en lille app, eller hvad skal vi kalde det, en lille formular, som jeg har udviklet til at tilmelde her. Så hvis der er sådan, der er nogen, der kunne bruge den, så lad mig endelig vide, så skal jeg hurtigt lige tilpasse det med det rigtige logo, som passer til jeres klub, og hvis der er noget i teksten, der skal laves om.